Også på den måde, at vi har smasket det der i jorden. Indvød, selvfølgelig. Jeg skal vise på armen på det. Du skal ikke have pinden. Hvad? Ja. Det er ret for, ikke også? Ja. Det ser rimelig godt ud. Der kom lidt helikopter med der. Ja, lidt pirouetter. Men det er sådan helt... Piveflip-agtigt. Det er bare sådan nogle bare, der er. Der røg på pillerne. Fanden så. Har du fint der lidt, ikke? Ja.